Om lidt vejret præsenteret af Center Jonsson. Er du parabolejer, og har du ikke lyst til at miste dit TV Danmark-signal, så skal du have et Kanal Digital-kort til din satellitdekoder nu. TV Danmark sender masser af film, tv-serier og dansk producerede programmer til dig hver dag. Det eneste, du skal gøre, er at ringe på 38 48 39 00 og bestille dit Kanal Digital-kort til din satellitmodtager. Kortet er gratis, og du kan ringe døgnet rundt. Ring nu, så du ikke går glip af TV Danmark i fremtiden. Ellers så... Modtager du TV Danmark fra Parabol, så ring nu på telefon 38 48 39 00 og bestil dit gratis Kanal Digital-kort. Skynd dig, vi koder den 4. januar. Læs mere på tekst.tv side 683. Venter på CD. Ny far ude nu. Nej, undskyld. Sonofon lancerer nu den første sampak. Jobmobil. Målrettet til erhvervslivet. I æsken finder du en Ericsson 688. En avanceret mobiltelefon med IFR, som forbedrer lydkvaliteten. Telefonen leveres med billigzone, så du kan ringe billigere der, hvor du ringer mest. Du får selvfølgelig bærbart håndfrit sæt med til telefonen. Og en original og lækker lædertaske, der beskytter telefonen. Med Sononote kan du sende tekstbeskeder til op til 20 af dine kollegaer samtidig. Mobil på jobbet. Jobmobil. Klar til start. For kun 1299 kroner. Sanne Salomonsen. In a New York Minute. Ti fantastiske sange på hendes nye stemningsfyldte CD. Sanne Salomonsen. In a New York Minute. Ny CD fås nu. Der er ingen, der tvinger dem til at stå foran, og der er ingen, der tvinger dem til at stå og lytte på. Der er ingen, der tvinger dem til at være i organisationen. Det er udfordrende, spændende, fordi en frivillig organisation som hjemmeværende stiller en hel masse krav til dig. Og det betyder, at du skal være gearet på en helt anden måde. Nu på ECD. Would you go to bed with me? The best of 98. Mere end 20 af de hotteste hits fra 98. Med Sash, Corner Shop, The Temporer, Best of 98, Moose Team, Hidden High, Dana International, Drømmehus, køb den nu, The Best of 98. PlayStation. God aften. I dag skal vi holde vejret lidt og se på, hvordan Duet fra Tele Danmark kan koble deres mobil sammen med deres almindelige telefonsystem. Hvis de for eksempel bor heroppe i Hjørring, hvor der er en koldfront på vej, men er på besøg hernede i København, der i dag har op til 16 grader, og mor ringer til dem hjemme i Hjørring, ja, så kan de med Duet stå hernede i København og modtage opkaldet på deres mobil, hvis den altså bare er tændt. Altså, mor ringer Hjørring automatisk viderestillingen ned sydøst over her til København. Samtidig sparer de med Duet 400 kroner på deres telefonabonnement, og dem kan de jo passende bruge til en paraply, hvis de bor hernede omkring Lolland, som i øjeblikket er dækket af et stort skysystem. Ring på 80 80 87 77 eller kontakt din forhandler. For lige nu koster det ikke en krone at oprette et Duet-abonnement. Topbetjent vaskemaskine 189, Lisi 8x8, du ringer, vi bringer. Thank you.
Været på TV Danmark præsenteres af 10 og lidt. Ring langt billigere. Så er det blevet tid til fredagens sidste vejrudsigt. God aften. I dag var det igen ret skyet og diset vejr i hele landet, og der var også mange steder, der fik lidt regn. I løbet af eftermiddagen klarede det efterhånden noget op i Jylland, mens det fortsat var mest gråt og vådt vejr i den østlige del af landet. Bortset fra, at vejret måske synes lidt kedeligt for tiden, ja, så har vi alligevel haft forholdsvis høje temperaturer her den sidste uges tid. Det skyldes, at der strømmer ret mild luft fra Atlanterhavet og de britiske øer ind over Nordsøen og så videre ind over Danmark. Men det ændres der på her i løbet af weekenden, for et lavtryk, der ligger omkring vest for Irland, er under udvikling og ventes at passere Nordsøen og Danmark her i løbet af weekenden. Nord og vest for lavtrykket vil kold luft strømme ned over Danmark, hvilket igen vil få temperaturerne ned omkring frysepunktet. Her i den kommende nat skulle det først holde tørt, men så i løbet af natten, ja, så kommer der efterhånden nogle regn flere steder eller regnbyger, men navnlig her i den sydlige og sydvestlige del af landet. Vinden vil være let til frisker fra en sydvestlig retning, mens det nok vil være noget mere blæsende her ved Bornholm, måske op til Kuling. Nattens temperatur vil befinde sig mellem 2 og 5 grader. I morgen får det meste af landet ret skyet vejr med regn eller byer mange steder, men igen specielt her i de sydlige egne. Det kan være, at der kommer en lille smule sol her i Nord- og Nordvestjylland, en overgang, måske lidt solstrejf, men ellers er der ikke noget, der tyder på, at solen viser sig i morgen. Lørdagens temperatur vil ligge mellem 5 og op omkring 7 graders varme. Vinden vil igen være let til frisk, først fra en sydvestlig retning. Senere drejer vinden nemlig til nordvest, samtidig med, at det klarer lidt op. På søndag og mandag vender det vinteragtige vejr tilbage igen. Der kommer i hvert fald enkelte snebyger, og der kommer nok også lidt sol ind imellem, men altså ikke ret meget. Søndag og mandagens temperatur vil ikke lige omkring frysepunktet eller lidt over, og vinden bliver jævn til frisk og fra en nordvestlig retning. Så er vi nået til tirsdag og onsdagens vejr. Tirsdag skulle der komme nogen sol, og det skulle også holde tørt vejr, men vi får heller ikke ret meget vind, og kun ganske svag vind fra en sydøstlig retning. Om onsdagen blæser det så noget op igen, samtidig med, at der vil falde nogle nedbør flere steder. Nedbøren vil først falde som sne, som så senere går over i regn. Dagtemperaturerne begge dage vil befinde sig lige omkring frysepunktet, måske lidt over. Og som sagt, så får vi først ret svag vind, og senere blæser det så noget op. Nu ved vi så lidt om, hvordan de kommende dages vejr ser ud. Om lidt er det tid til nyheder. Jeg er tilbage igen på mandag. Ha' en fornøjelig weekend og på gensyn. Været på TV Danmark blev præsenteret af 10 og lidt. Ring langt billigere. Træfarvet ring med 10 diamanter nu 1088 hos Nordens Udimport. Kom ind og oplev Arden Frame. Se Danmarks største og bredeste udvalg i billeder. Gå på opdagelse i vores butikker og få inspiration af vores store udvalg. Vi har eneforhandling fra de førende forlag i hele verden. Kig for eksempel på vores plakater, der er mere end 5.000 motiver at vælge imellem. Hos Arden Frame er du altid sikker på at få en professionel vejledning og service. Vi har mere end 25 års erfaring. Vi indrammer også dine egne billeder med et udvalg på over 300 forskellige typer. Arden Frame ligger på Hørsholm Hovedgade i Lyngby Storcenter i Rødovre Centrum og på Vesterbrogade. Dos Autodele har mere end 20.000 varer på lager, og derfor er vi total leverandør til den danske bilpark. Vi fører alt i eftermarkedets dele til bilen. Vi har vandpumper, bremsekaliber, bremseskiver, fjeder, styretøjsdele, hjulcylinder, motorolie, støddæmpere, tindrør, koblinger, drivaksler, lygter, kølere, hjullejer og meget, meget mere. Kom ind til Dos, hvor eksperterne vil vejlede dem uanset bilmærket. Vi har sikkert også det, de mangler. Her er alt, hvad en ægte fan skal have. Næsten. For fra i dag mangler der noget. Brøndby-telefonen. For kun 499 kroner får du den officielle Brøndby-telefon samt et taltidskort med 20 enheder. Skår den hos Teleringen, Unitalk, Bluetel, Expert og Sonofonpartner. Prisen er altid god. Hos Video Netto. Video Netto har Danmarks største udvalg i nye og brugte videofilm. Hvis du søger en bestemt videofilm og ikke kan finde den andre steder, så prøv Video Netto. Vi kan måske hjælpe dig. Prisen er altid god hos Video Netto. Har
Har du haft en hård arbejdsdag, eller trænger du bare til at slappe af, så kom ind på Beverly Hills og La Dolce Vita. Nyd de flotte shows og de kønne piger i eksklusive omgivelser. Der er gratis adgang mellem kl. 16 og 21, og så er den første til halsen på vores regning. Diskotek ind præsenterer lørdag den 26. december Brooklyn Bounce. Nyheder på denne fredag den 18. december. God aften. Københavns dommervagt varetægtsfængslede i dag en 38-årig mand for omfattende sexmisbrug af drenge i en sportsklub. Manden blev anholdt i går formiddag efter længere tids efterforskning i drabsafdelingen på Politigården i København. Efter vores oplysninger var det her i det her sportscenter på Christianshavn, store dele af misbruget fandt sted. Københavns politi ønsker ikke at bekræfte oplysningerne af hensyn til den videre efterforskning i sagen. Den sigtede lejede tilsyneladende et lokale i bygningen og slog sig op som instruktør i kampsporten Budo. På den måde kunne han let komme i kontakt med unge mænd og drenge, som han lokkede til sex. Anholdelsen i går kom efter en anmeldelse fra en af de misbrugte drenge, og ret hurtigt stod det klart for politiet, at manden har misbrugt et større antal drenge seksuelt. Københavns politi kalder manden en pædofil kriminel og oplyser, at man endnu ikke ved, hvor længe misbruget har stået på eller hvor mange drenge det er gået ud over. Foreløbig skal politiet tale med ca. 10 drenge, der har været i kontakt med den 38-årige. Sexmisbruget er foregået i sportsklubber og i private hjem i København og på Frederiksberg. Under et lukket grundlovsforhør i formiddags erkendte den sigtede en del af overgrebene. Han blev varetægtsfængslet i 27 dage. Imens skal Københavns politi forsøger at danne sig et overblik over den omfattende sag og siger til os, at der kan gå flere måneder, før efterforskningen er færdig. Drabschef hos Københavns Politi, Kurt Jensen, ønskede ikke at kommentere sagen i dag af hensyn til efterforskningen. Politiet måtte i eftermiddags sende ekstra styrker til Østerbro for at sikre den amerikanske ambassade. Ophidsede demonstranter gik til angreb på ambassaden og smed med brosten, cykler og træstykker. Demonstrationen mod USA's bombninger i Irak var lovligt anmeldt og oplyste sig selv efter at have passeret ambassaden. Derefter fortsatte en større gruppe med voldsomme udfald mod ambassaden. Politiet måtte derfor trænge gruppen væk fra området med magt. Politiet anholdt kun én person for at have knust ruder. Fyrværkerisagen, der forleden gav en 19-årig mand fra Valby alvorlige kvæstelser, er foreløbig endt med, at fire personer er sigtet for overtrædelse af fyrværkeriloven. Ulykken skete tirsdag aften, da en 19-årig fra Valby ville affyre en såkaldt krysantemumbombe, og den eksploderede i hovedet på ham. Valby politiets efterforskning førte frem til yderligere 44 af de kraftige bomber. Men ikke nok med det. De viste sig nemlig at være købt hos en 37-årig mand fra Næstved, og han havde hele 1000 bomber liggende i denne container. Manden henvendte sig selv til politiet i morges og er nu sigtet for både overtrædelse af fyrværkeriloven og for at have bragt andres liv i fare. Dermed går strafferammen op til 4 år. I København er 3 unge mænd sigtet i sagen, fordi de har solgt bomberne. De risikerer op til 2 års fængsel. Politiet i Næstved har lovet frit lejde til folk, der har købt bomberne, hvis de afleverer dem igen. Og foreløbig ved man ikke, hvor mange, der har købt det kraftige fyrværkeri hos den 37-årige. Den 19-årige fra Valby, der kom alvorligt til skade i tirsdags, meldes nu i stabil tilstand. Det er uvist, hvilke men han får af sine kvæstelser. Politiet i Valby oplyser, at bomberne ikke nødvendigvis er kommet illegalt ind i landet. Hvis man har en særlig tilladelse fra politiet, er det nemlig muligt at bruge krysantemumbomber ved byfester og større arrangementer i f.eks. boligforeninger. Det er helt hen i vejret, når Københavns familie- og arbejdsmarkedsborgmester Vinnie Larsen Jensen beskylder Københavns Amt og Frederiksborg Amt for ikke at gøre nok for de hjemløse. Det mener socialudvalgsformanden i Københavns Amt. Hidtil har amterne betalt halvdelen af udgifterne til etablering af pladser for hjemløse, mens staten betalte resten. 1. juli blev det ændret, så amterne skal betale 75%. Men i samme forbindelse fik amterne en ekstraordinær forhøjelse af deres bloktilskud, og Københavns familie- og arbejdsmarkedsborgmester Vinnie Larsen Jensen anklagede her i lokalrapporten i går blandt andet Københavns Amt for ikke at bruge pengene på de hjemløse. Men Preben Lassen, der er formand for Amtets Socialudvalg, afviser anklagerne og siger, på 2 år har vi skabt 40 nye pladser for hjemløse. Vi har brugt pengene. Samtidig påpeger han, at borgere i Københavns Amt i forvejen betaler en